Jeg hedder Mikkel, og jeg skal tale om tegning i relation til arkitektur og maleri. Og så hovedsageligt tale om inspiration og proces i maleri. Her er det tegning. Det består af nogle enkelte tegninger, som har sådan nogle systemer, som forsøger at indtage hinanden. Og så er de så tager min større komposition for at begynde at skabe nye sammenhænge. Og det er sådan noget, jeg bruger som inspiration til maleriet. En anden ting er også fotografiet, som der kommer et eksempel på nu her. Ja. En serie af nogle flere billeder, som ofte fremtvinger sådan et længerevarende forløb, og det prøver så at overføre i maleriet sammen med de der mere krusiduleorienterede tegninger. Og det kommer der så et eksempel på nu her. Ja. Ja, der, hvor udgangspunktet er den der krusidule egentlig. Og så forsøger jeg så at skabe forløb i krusidulen og fokus på det forløb, det skaber. Det næste, jeg lige vil kort komme ind på, det er så tegning i relation til arkitektur, hvor egentlig også en krusidule begynder at udvikle sig parallelt med en tredimensionel model og begynder at blive rumdannende og begynder så at pege hen imod nogle bygningsstrukturer. Og det her, det er så noget, der peger hen imod en konceptmodel, som kommer her, som er et opholdssted eller sådan et hotel i relation til Bellacenteret. Og det er sådan, hvor bygningen forsøger at indskrive sig i det givende landskab, og så udspringer plantegning og så videre løbende af krusidulerne egentlig. Her er der så en anden inspirationskilde, en undersøgelse af nogle fotografier, en overgang fra analog til digital, og så fokus på nogle af de forskellige skalespring, der sker, og så en sammensat komposition af dem, og så nederst nogle enkelte undersøgelser. Igen en inspiration til nogle malerier. Her er det så nogle malerier, der er meget sådan figurativt præget, og det er sådan ligesom det, de bevæger sig omkring, samtidig med at forsøger at skabe nogle forløb omkring de personer og nogle hændelser. Og der kommer så nu lige en enkelt undersøgelse til i fotografiet, hvor også jeg forsøger at bruge det som inspiration, hvor det er et eller andet mekanisk, der binder sammen med noget mere udflydende i fladen. Og nu vil jeg så vise nogle af de mere procesorienterede ting, jeg har med. Det kommer der. Og det er så et maleri, der tager udgangspunkt i en figurativ skitse, og så udvikler et system ud fra det. Og det er ligesom det, eller skitsen, det figurative, som universet binder sig op på. Prøver hele tiden at skabe et eller andet, som genererer sig selv egentlig. Og så kommer jeg så frem til noget her, eller vil jeg stoppe her, hvor det er det der en person, som bærer et eller andet stativ, hvor der sker nogle handlinger omkring det. Sådan, det er ligesom det, der var udgangspunktet der. Så det næste maleri, der bevæger jeg mig lidt væk fra det figurative. Jeg starter med sådan en impulsiv greb på lærredet for at få en eller anden bagvedliggende struktur, og så forsøger jeg så at indskrive mig med et eller andet system, eller sådan lidt eller krystallerne oven på det, som opererer i dybden, og så binde det sammen med nogle andre elementer, og så det er så her, jeg lander, eller stopper. Og så, jeg vil ikke sådan tolke egentlig det. Og det næste, det er også orienteret mod sådan en impulsiv første greb, mere sådan eksplosivt i det. Det kommer der, ja. Hvor jeg forsøger også med noget tape at skabe nogle forskellige karakterer i fladen, og så bruge dem som, igen, som en eller anden bagvedliggende struktur. Og det er så også skabt ud fra en eller anden idé om, at der udspringer et system eller krusidule ud fra en mørk flade, og sådan samtidig binder ind i det mørke felt. Der tror jeg mangler noget. Derfor, okay. Det er så et andet maleri. Og det er også skabt ud fra det impulsive greb først, hvor der er sådan nogle systemer, som kæmper om pladsen, og der... Okay, jeg ved ikke lige, hvad der sker nu.
Det er fra før, hvor jeg lander der. Ja. Forsøg på at bruge det der kaos, der ligger i fladen. Og her er det så mere sådan byggeklodsorienteret, hvor jeg har mere en forudfattet idé fra starten med, at der er sådan nogle sammenhæng eller sådan relationer, der indskriver sig i sådan en eller anden form for optik, det er sådan det, der indskriver sig der. Og de binder sig fast i nogle forskellige zoner i den optik. Nogle løber ud over, måske står klarere ud over optikken. Nogle indvirker sig tilbage i optikken og kan begynde at manipulere i optikken af de forskellige zoner. Og der, ja, der lander jeg så omkring der, eller vil jeg stoppe der. Og det er så blevet til sådan, hvad kan man sige, sådan et perceptionsdiagram, som jeg forsøger at fortælle om nogle forskellige ting, der kan indvirke i optikker og så videre. Og så lige til sidst vil jeg lige prøve at sætte fokus på nogle af de virkningsmidler, jeg bruger til at generere de billeder her. Det er, altså det er impulsive greb, ofte liggende som bagvedliggende struktur, og så er der reflekterende flader, som også begynder at danne nye streger og systemer, som indtager fladen og gennemskærende elementer og gennembrydning af flader. Og sådan, ja, det var noget. Tak for jer som vækstede.